Nå. Hej Mille. Hej. Du har jo lovet at snakke lidt med mig i dag omkring jeres elevheste. Ja. Ja. Og det er jeg mega glad for. Og nu står det her, hvor elevhestene er ved at opvarme, og de starter klasser. Ja. Det er mega hyggeligt. Ja, det er dejligt. Vi har 3 elevheste i gang i dag ud af de 4, vi har. Ja. Og vi søger stadig efter at få et 5., fordi det vil lige højne vores elevskole en hel del. Det kunne I en 5. Det kunne I godt tænke. Ja, det har vi haft tidligere. Ja. Vi mistede 2 for et par år for sidste sommer, på grund af skade og sygdom. Så vi mangler virkelig at få en pony mere. Som I kan se, så er det nogle store heste, vi har. Ja. Og så har vi en lille pony også, som ikke stiller til start i dag. Men vi kan have en stor 2 eller en 1'er-pony også. Det kan jeg godt forstå. Ja. Men det ser dejligt og roligt ud. Det er det heldigvis. De er utrolig søde, de 3. Når I nu kigger efter en ny elevhest, hvad slags hest kigger I så efter? Har I nogle bestemte ting, I går efter? Altså i første omgang, så skal det jo være en, der er rolig. Fordi de fleste af vores elever heroppe er nybegyndere. Så derfor vil vi godt have nogen, der står roligt på staldgangen og ikke tærer sig og bider og sådan noget. De må selvfølgelig også godt være lidt go i til de lidt mere erfarne rytter. Ja, der skal være lidt sådan til alle. Ja, lige præcis. Ja, det er også vigtigt. Ja, det er det. Når I nu har elevheste, så kunne jeg godt tænke mig at høre lidt om, hvem passer egentlig de her elevheste? Ja, altså vi har nogle staldpiger ansat, som sørger for at mue deres bokse ud i hverdagen og sørger for, at de er klar til at er kommet ind for folden til undervisning. Vi prioriterer langt foldtid rigtig meget heroppe ved klubben. Ja. Og så det har vi et par piger, der sørger for de dage, der er elevundervisning, at de kommer ind. Og så har vi en passerordning med elevhesten, så man kan blive passer på elevhesten enten på fuldtid eller på halvtid. Og så har man enten hver weekend eller hver anden weekend, hvor man har råderet over hesten og kan ride på den. Og så skal man så også mue ud ved den lørdag og søndag. Så det er altså lidt en måde at prøve at have sin egen hest på, uden at man står med alle udgifterne og ansvaret på den måde. Men man lærer lige så stille, hvad vil det egentlig sige at have sin egen hest? Fordi mange af de her elever, de begynder jo lynhurtigt at plage deres forældre, hvad de skal have. Og der er det en rigtig dejlig ordning, at vi kan tilbyde dem det. Ja. Så de har ligesom prøvet det lidt før, så det er også sådan en måde for unge piger og drenge, som gerne vil introduceres til heste, at starte med elevheste. Lige præcis. I stedet for at forældrene de skal ud og finde penge til en pony, og så vil barnet ikke. Og lige præcis. Så starter de på en elevhest, og så finder de ud af, det er mega fedt. Ja. Og det er jo også en super læring for forældre, der ikke har forstand på hest. Fordi der er altid nogen heroppe til at hjælpe, og man bliver selvfølgelig introduceret i, hvordan er det at passe den her elevhest. Hvad skal du være opmærksom på, og hvordan gør man? Altså, hvordan er det, man tager en lort ud af? Lige præcis. Alle de der ting. Okay. Så er I jo sådan en forholdsvis stor rideskole, og I har 4 elevheste. Jeg kan huske, at jeg var ung, der var der faktisk mega mange elevheste på rideskolen. Der kunne jo godt være 10. Men så i stedet for, så har I så mange opstallere, eller hvordan fungerer det? Ja, altså vi som sagt, så er vores ønske at have 5 elevheste. Og det hænger jo selvfølgelig sammen med, at det skal kunne løbe rundt. Vi har kun én ridehal, så lige så snart der er elevhold, jamen, så kan privatopstallerne ikke bruge ridehal. Så det er sådan en balancegang. Men elevskolen er jo også den, der, hvad skal man sige, fodrer os potentielt på den lange bane med at have opstallere. Så vi skal sådan finde en balancegang imellem både elevheste og privatheste heroppe. Fordi privathestene lærer jo, de er jo også med til at lære elevrytterne, hvordan er det at have hest. Og der er rigtig mange, der er gode til at tage dem ind, når de kommer herop i weekenderne og spørger dem noget. Og hjælper og siger, kan du ikke lige hjælpe mig med at fodre i dag? Så får de også ligesom den del med. Det er dejligt. Så vi har, så det prøver vi virkelig at få indsluset. Og få blandet. Det kan hurtigt blive sådan opdelt i elevskole og private opstallere. Det vil jeg godt huske, da jeg var ung. Og vi vil rigtig gerne prøve, om vi kan blande det. Og det gør vi jo også, når vi holder stævner, at vi har elevforældre, der kommer op og hjælper. Som vi mangler en skriver nede i dommertårnet. Det har jeg da aldrig prøvet før. Det er da mega vigtigt at prøve. Og så får vi dem som en del af altså vi vil gerne have en
altså en rideklub med et fællesskab. Ja. Jeg vil også sige, man er jo ikke mindre, hestepige eller hestesportsrytter eller noget, fordi man ikke har sin egen. Nej, jeg har set mange elever på rigtig dygtige elevheste også, altså komme langt væk. Ja, lige præcis. Og det begrænser bestemt ikke. Overhovedet ikke. Så noget af det sidste, jeg godt kunne tænke mig at høre om, det er faktisk lidt omkring økonomien, fordi jeg har sådan en forestilling om, at det må være mega dyrt at have 4 heste. Ja, og det er det jo også. Ja. Det koster jo i bunde, det koster i foder især, og hø, og det koster. Og det vi rigtig godt kunne tænke os i Nibe Rideklubber, som vi virkelig også prøver på, det er at holde prisen for at gå til ridning så lav som overhovedet muligt. Sådan at så mange som muligt kan gå til ridning. Vi ved godt, at det aldrig bliver en sport for alle, men ved at kunne holde det så lavt som muligt, så håber vi på, at vi kan tiltrække så mange unge ryttere fra lokalsamfundet som muligt. Og der er vi jo dybt afhængige af, at for eksempel den nye elevhest, vi har fået, den har vi købt ved hjælp af nogle fonde, vi har søgt. Derudover så er lokalsamfundet enormt gode til at støtte op omkring sponsorater. Vi skal blive lidt bedre til at bruge sponsorater. For eksempel kunne man forestille sig en lokal virksomhed, som var sponsor for en af elevhestene, og fik sit navn på boksen og blev nævnt i forskellige sammenhænge. Det arbejder vi lidt på en løsning for. Og så er der jo så sådan nogen som dig, der kommer her og donerer en del af din omsætning til vores rideskoler. Det betyder jo helt enormt meget. Fordi det er jo også dyrt i smed og dyrlæger, og indimellem så bruger vi faktisk også lidt ekstra midler på at lige få en kiropraktor ud og arbejde med dem. For de skal også have lov til at blive forkælet. Det skal de da. Og især fordi det jo er meget uerfarne ryttere, så de bliver ikke altid trænet helt på det niveau, som de godt kunne trænge til i forhold til... Det er jo også en del af det. Hvordan passer vi på de her elevheste? Ja, lige præcis. Ikke også? Og nu har jeg jo stået og kigget på jeres elevheste. Det ser bare dejligt ud. Ja. Rolig og dejlig og afbalanceret. Ja. Jeg har ikke set nogen bange rytter eller noget, så det er bare... Det var indbegrebet af lækre elevheste. Ja, det er det. Det er det. Vi er meget glade for det, vi har. Ja. Selvom de er store. Men de er jo rolige. Tusind tak, fordi du snakkede. Jamen, det var så lidt, og tusind tak, fordi du kom. Og endnu en gang tak for donationen. Det glæder vi os rigtig meget til. Jeg er glad for at kunne støtte elevhesten. Dejligt. Tak.